Vi er tilbage. Ny video. Nyt projekt. Vi er røget på et lille roadtrip. Vi skal til Stevns. Vi skal hente nogle fælge. Helt knippede fælge. 1300 slask. 19 tommer. Originale Ford fælge. De er fede. Eller, vi har 54 minutter dernede. Så der er god tid. De er helt smadret. Eller, det er de ikke. Det håber vi ikke. De er grimme i lakken. Passer til bilen. Så sliber jeg dem. Så maler jeg dem. Først så lapper jeg dem, hvis der er huller. Så maler jeg dem. Så lakkerer jeg dem. Så er det sådan set bare afsted. Bum. 4 stykker. Det er dumt at hente 3, ikke? Så nu pakker vi dem ind og får dem smidt i bagagen. Så er det bare hjemme af. 1300 du. Ny dag. Fælgen er kommet hjem. Jeg har taget den ene med her. Vi skal grænse den, fordi at, de er filthy. Når jeg siger, at de er beskidte, så er det ikke for sjov. Og kigger tæt på, altså man kan se sådan, hvor krakeleret lakken er. Og man kan se, hvordan vandet og snavs og skidt, det bevæger sig inde på den anden side af, altså inde bag ved det her. Nu skal vi gøre dem så rene, som vi overhovedet kan. Bare med svamp, knofedt og lidt sævvand. Og så kan vi slibe dem bagefter. For nu, der skal vi bare gøre rent. 4 stykker. 3 af 20 starter i går på den ene. Men følg lige lidt med. Det er den første. Det er 2,5 timer. Og den bliver bare ikke engang ren. Det er det værste. Så jeg stadig sådan her. Det er jo sindssygt. Altså, jeg har skrubbet, og det bliver bare ikke rent. Så det skal slives af, mand. Det kommer til at tage noget tid. Men det er jo derfor, at vi har købt dem. Men de er sgu fede nok. Jeg synes, det er et godt køb. Nu skal jeg lige lære jer noget. Den ring herinde, den cirkel, som der skal sidde på hjulet, den er kun 63,4 mm. Fordi det er den standard, som Ford, den originale Ford-fælge, det er den standard Ford-fælge kommer med. På Volvoen, der er standarden 65,1 mm. Det vil sige, denne her, den er for lille til at komme på den der. Det vil sige, vi skal ud i nogle spacer. Spacer, det er afstandsstykker. Det er sådan nogle cirkler, man sætter på hjulet. Derinde, så sætter man den her ovenpå. Det vil sige, så er der sådan et stykke imellem, eller så er der sådan en afstandsklods på, som så får fælgen til at sidde bredere. Den spacer, den kan samtidig sætte sig udenom de 65,1 mm på Volvoen. Men på den anden side, der er der så plads til denne her på 63,4 mm. Giver det mening, eller fatter I ikke en skid? Det er lige meget. Vi tager det, vi ser på det. Så i gang med næste. Så blev vi færdige med nummer 2 ud af 3, fordi vi tog den ene i går. Den er næsten værre end den anden. Eller den anden er næsten værre end den første. Den er værst. Men det er fedt. Det er godt. Lillemor siger, der er mad. Så nu vil jeg head in og spise. Så kommer jeg ud igen. Så kommer jeg ud og leger videre. Håber jeg. Med mindre jeg falder hen. Det kan godt være. Men det er godt. Det er nice. Jeg gør med 3. Jeg er 20 startet. Vi har fået god varme. Færdiggør den her, så slutter vi for i dag, fordi nu gider jeg sådan set ikke det her pis mere. Det slutter for mig med det her rengøring. Det er jo ikke det fedeste. 3 af fældene havde TPMS-ventiler på, så jeg har 3 stykker. Det må jeg gerne købe. Så jeg får lige skrubbet den sidste ned, så tørrer dem lige, pakker vi sammen, siger tak for i dag, og så siger vi bare ses til en fucking syg dag i morgen. Ny dag. Vi er gået i gang med at slibe. Eller, jeg er gået i gang med at slibe. Som I kan se, så har vi kørt hele indersiden ned kanten. Vi skal bare have slebet alt den løse klarlak af. Det vil sige, alt det der er grimt, alt det der er ulækkert, alt det der er klamt, alt det der ligner møg. Det skal vi have væk, sådan så at vores primer den kan hæfte. Det er så blevet til, at vi har slebet hele bagsiden til bart metal, fordi der ikke rigtig har været noget farve på. Men på forsiden, der skal vi kun have alt det løse klarlak af. Og der hvor der ikke er løs klarlak, altså der hvor den ser fin ud, der matterer vi det bare, så der sliber vi det bare med. Der skal bare slibe det med fin korn, med fin sandpapir. Bare for at det bliver lidt rot, så man kan spraye noget primer på. Så er der noget, der sidder fast. Så det er det, vi gør nu. Jeg har allerede brugt 2 timer på den her, og jeg regner med, at jeg skal bruge i hvert fald 1 time mere. Så kommer der timelapse show.
Ny dag. Vi har fået sol, ikke mere sne. Vi er på et andet projekt. Det trækker lidt ud, det med de fælge der. De skal slibes, så det tager bare lang tid. Så nu laver vi noget endnu federe. Kan I se, hvad det er? Det er en stor, fed, flot port lige dertil. Vi bygger lige rammen til den. Så rører der sådan en fin hvid port i. Så nu skal vi bare i gang med at klippe og klistre. I får lige lov til at være lidt med. Lidt federe projekt end fælge. Vi kommer tilbage til fælgene. Det bliver også bedre, når der bliver lukket af her. Så kan jeg stå og slibe i ro og fred og male. Uden vind og skidt og møg. Vi venter på, at den gamle han kommer og hjælper. Det er trods alt ham, der er tømmeren. Jeg arbejder. Så prøv lige at se den der. Wow. Glav, han får lige skåret en skive af limtræsbjælken, sådan så der er plads til beklædningen. Jeg står og går rundt og går lidt rundt og måler lidt op og går lidt mere rundt. Og så skruer jeg beslag i, det kan jeg finde ud af. Så får Glav brugt nogle huller, så vi kan smide lægten op ad muren med nogle kamskruer. Så vi er i gang med at bruge ud til stolpeskoen, der skal ned, som stolpen kan hvile på. Jamen, det går godt. Det går fedt. Vi er ved at bygge rammen. Jeg har boret hul i muren, smidt nogle kamskruer i. Så har vi fået første del af rammen op. Vi er i gang med at få næste del af rammen op. De skal bores i flisen, så det har vi lige fikset. Eller, det har Glav lige fikset. Han har bare styr på det der. Og så skal der lige nogle stolpesko i. Der skal sådan nogle der i. Så sidder de nede på bunden af den der. Det er ikke meget om biler, det her. Det er simpelthen ikke meget om biler, men det er jo en carport, så lidt, eller en garage, så lidt biler er det jo. Vi har sol. Vi har meget sol. Ikke nogen striber på himlen. Det er fedt. Det er mega nice. Det er jo fandme, altså det er 9 grader eller sådan noget. Det er sindssygt. Det er flyvende, eller vi er flyvende. Så det er fedt. Motoren, den der, den virker. Spiller bare. Bo spiller bare. Fjernbetjeninger. 2 styks. Ikke noget strøm på. De virker forhåbentlig. Aner det ikke. Kæft, den står skarp, den der. Og han en frisk fade. Der er øl. Der er øl. Nej. Nej, der er øl. Kalder det frokost. Stolpeskoene, de gad sgu ikke i. Nu sliber jeg dem for at få dem lidt ned i diameter, så der er plads til at få dem i. Og det lykkes, så nu har vi fået monteret begge stolper. Så har vi fået rammen færdig. Nu er vi gået i gang med at sætte skinnerne på, panelerne til porten med fjeder og hejs og så videre og så videre. Og alle mål er taget perfekt. Alle afstande er perfekt. Man skulle næsten tro, at der var nogen her på matriklen, der kunne finde ud af sådan noget. Jeg ved ikke, hvem det er. Det er ikke nogen af os i hvert fald, men det er meget godt. Nå, så blev vi færdige for i dag. Der er lige et par ting. Den fjeder derinde bagved, den er knækken. Det er meningen, den skal se sådan der ud og være spændt ud som den der inde bagved. Der er 2 fjeder at køre. Ellers så ser det fedt ud. Lige prøve at komme med ud og se. Det ser mega nice ud.
stod jeg lige og filmede det på den anden vinkel, så ja, det er flot. Jamen, så får I det på siden. Men i hvert fald, det er det færdige afslutning på i dag og på den her video. Så ses i næste video, hvor vi gør den færdig. Laver vi også mere fælge, så er der ikke andet at sige end nyd dagen. Hilsen var Claus.